Sagde han noget om, hvornår han ville ringe? Hvem? Ja, din forsvarsadvokat. Nå, Niels. En gang her eftermiddag. Men hvornår præcist? Gav han dig ikke et klokkeslæt? Nej, det tror jeg ikke. Jeg synes ærligt talt, at du burde tage at få bedre styr på det her. Det vedrører også mig. Jeg kan ikke forstå, hvordan du kan tage det så roligt. Hvad fuck har du gang i, Tobi? Jeg vælger at udskyde dommen, grundet rådet og jeg har brug for yderligere betingelse i denne sag. Er du helt væk, eller hvad? Det her, det er alt andet, end hvad vi har opdraget dig til. Er du sikker på, at der ikke er et eller andet, du har overset? Og hvad skulle det være? Prøv nu at tænke tilbage. Tror du ikke, det jeg hele tiden har gjort? Tror du ikke, det jeg gør lige nu? Jeg tror bare, der er et eller andet, du har overset. Var du ikke også lidt ved siden af dig selv den dag? Nej, og det ved du også godt, jeg ikke var. Vi har snakket om det her. Anklageren lød bare meget overbevist i retten. Du kan simpelthen ikke være det bekendt. Politiet har ikke et eneste konkret bevis. Jeg mener jo bare, at der måske er et eller andet, du har overset. Eller noget, du ikke har tænkt over. Altså det går også ud over mig. Hvad tror du ikke, folk går og tænker om os i alt det her? Du bliver nødt til at sætte bare en lille bitte smule seriøst. Tror du ikke, det er mig, der ved bedst, hvad der er sket? I forhold til de foreliggende bilag, som skulle have til hensigt at påvise, at min klient er uskyldig. Afgørelsen vil falde om præcis 2 uger, og sigtede får besked per advokat. Jeg ved ikke, hvad jeg skal overse. Altså, jeg er sikker på, at det var en anden person, men han gik bare videre. Han løb næsten væk. Kunne det ikke bare have været en forbipasserende, der havde travlt? Jeg ved ikke, om jeg skulle have gjort det. Talte du ikke om, at der var en mere til stede ved gerningsstedet? Jo, altså jeg mener, der var en tredje person, men han gik bare videre, mens jeg prøvede at hjælpe hende. Den fucking idiot. Men så var du også den eneste, der var ved vedkommende. På baggrund af, at politiet ikke fandt andre gerningsmænd på gerningsstedet og offerets forklaring, må der være en stærk formodning om, at den tiltalte Tobias Krag er skyldig i denne sag. Vi fortsætter retssagen. Nu får forsvaret lov til at fremsige sin del af sagen. Jeg synes, at grundlaget for en dom mod min klient virker utroligt tyndt. Det må dommeren altså også kunne se. Er du godt klar over, hvor hårdt det her er for mig? Jeg har ikke overskud til det her. Jeg har mit arbejde, min uddannelse, venner og en travl hverdag. Nu også det, jeg tænker på. Og hvor står jeg i alt det her? Det hele bliver bare for meget. Jeg kan ikke overskue det, Tobias. Det eneste, jeg har lyst til, er bare at glemme det hele og komme videre. Så fortæl mig, hvad du kommer til at gøre. Kan du ikke bare skabe en ende på det her kaos? Så er ikke noget, jeg hellere bede, end at stoppe det hele lige nu. Og jeg hader at trække dig med ned af det her. Jeg ved bare ikke, om jeg kan gøre det. Selvfølgelig kan du gøre det. Det ved jeg, at du kan. Gør det for vores skyld. Gør det for os. Ja, hej Tobias. Jeg har ikke hørt noget fra retten endnu, men jeg regner med et svar her i løbet af den næste tid. Nej, Nancy, det var faktisk ikke det, jeg ville snakke med dig om. Jeg vil gerne tilføje noget til min forklaring.
er simpelthen ikke noget grundlag for en domfældelse her. Bevisførelsen er for mangelfuld. Alt tyder på, at tiltalte er skyldig. Det her, det er alt andet, end hvad vi har opdraget dig til. Okay. Jamen, så må du lige fortælle mig, hvad der så er op og ned på den sag her. Hallo? Hey, er du okay? Er du ikke klar over, hvad ansvar du har? Hvorfor kan du ikke sige det til mig, som det er? Hvor står jeg af det her? Du er voksen menneske. Kan du ikke bare skabe det på det her kaos? Det her havde jeg fandme ikke troet om dig. Det her, det vil din mor ikke bruge sig om. Det var mig, der gjorde det.